Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen spiller Detective Pikachu, som altid må jeg gerne efter et like, og hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad. Og i dag, der er det Kirstine Fransen, som har spurgt, om jeg kan begynde at lave Pokémon Go-videoer. Det kan godt være, at jeg laver nogle her til sommer, der er i hvert fald virkelig varmt, men lige nu der er en masse andre spil, jeg først vil spille i hvert fald. Men hvis I vil have chancen for at komme med i en video, så skriv jeres spørgsmål ned i kommentarfeltet, og så husk lige at ramme det der like-knap. Og så lad os komme tilbage til spillet, fordi jeg står her, og vi er ved at finde ud af, hvordan vi mixer farver sammen. Fordi jeg kan ikke huske det for billedkunst. Jeg tror faktisk, at vi kan spørge ham her. Spørg om farver. Vi prøver at lave en orange medicin til Ninas eksperiment. Kender du nogle tricks? Hvem ved? Hvis det er det, du gerne vil, så bliver du nødt til at finde ud af det selv. Er der med den her gut? Det er som om, han bare ikke ved det. Undskyld, jeg spørger dig, men vi har brug for noget af Zoologisk kultur til et eksperiment. Okay, vi har brug for noget væske til Ninas eksperiment, og Zoologisk celler har måske en effekt. Prøv at tage, hvad du vil have. Tusind tak. Altså, vi har den der solution, det er sådan en slags væske-ting, som man kan få ud af dyr og sådan noget, tror jeg nok. Er du sikker på, at du gerne vil bruge det til medicin? Altså, det dufter ikke så... Hvad? Så har vi fået noget af det der. Okay. Okay, så vi skulle ind til ham lige meget hvad. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvor man blander sig til... Det kan også være, at det er en af Pokémonerne udenfor, faktisk. Jeg ved det. Er det ikke bare egentlig Fennekin? Det er en orange Pokémon. Er det ikke bare den, der ved det egentlig? Det kunne seriøst godt være. Nu hvor jeg lige bruger mine... Med mindre at selvfølgelig Klefki ved det. Nej, Klefki ved ikke noget. Fennekin, orange Pokémon. Måske ved den noget om farver. Lad os lige tjekke, om det er tilfældet. Hej, Fennekin. Du ved ikke. Fennekin ved intet. Det ved heller ikke noget. Den ved heller ikke noget. Ingen ved noget om de farver der. Nå, men så må vi jo bare... Så må vi bare se, om vi kan finde ud af det. Det kan også være... Det kan også være chokolade. Åh. Oh. Okay, ikke noget spændende her. Så snakker vi hinanden, så ser vi lige, hvad der sker her. Okay, lad mig tjekke eksperimentet. Ja, tusind tak. Okay, vi finder ud af, om jeg kan gennemføre det, når jeg ikke har spurgt. Nina has been busy doing research on how to make medicine with the help of Shuckle. It seems that she's mixing liquid with two different berries to make the medicine. So we want to make an orange-colored medicine now. How will we do that? Altså, jeg tænker, det er blå og gul. Nej, det er grøn, ikke? Blå og gul, det er grøn. Er det rød og grøn, så? Åh. Ved du hvad? Jeg laver lige en mærkelig en her. Jeg laver seriøst lige en Google her. How to make orange? Det er gul og rød. Ser det ud til den. Det giver selvfølgelig mening. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor det var så svært. Så hvis vi tager den røde... We've decided to use these berries. What about the lick? Oh. Prøv at i stedet for vand, så prøver vi at bruge det der cellesnask. Så prøver vi at se, hvad der sker. Let's start the experiment. Nu må vi se, hvad der sker her. Det ser orange ud. We did it. It's orange. But how does it smell? I would drink something that smells like that. The experiment is a success. Jeg kan godt lide, at man lige kan finde ting, som er forkerte. Sådan noget som vandet, det er forkert og sådan noget. Fedt. Tim, this is amazing. What's up? Did the experiment work? It did. All thanks to Tim. Well, congratulations. Dorothy, you're back. Oh, who's this with you? Hi, this is Amelia from GNN. Nice to meet you. I'm Amelia Christie, and I'm here to prepare for the shoot. The shoot? That's right. There's going to be a TV crew here tomorrow. TV? This is the first I've heard of it. Yes, I wanted them to see our facility as it is on a typical day. Amelia, this is Carlos and Nina, and... Oh, it's nice to see you again. You're Tim. Right, please just call me Tim. I hope that your leg is healing up okay, Amelia.
Yes. Fine. It's nice to see you again too, Pikachu. Oh, Dorothy, hold on. Listen to this one. Wallace did it again. Not again. What is it this time? Nina, we're in front of guests here. That's all right. I definitely want to hear this story. Oh, it's nothing. Really. There you have it. Our facility on a typical day. Okay, hvad har Wallace nu gjort? Så burde vi kunne få Chuckle til at gøre ting og sager, ikke? Jeg havde ikke regnet med, at vi ville bombe ind i Emilia. Hun gav næsten mit navn væk. Ja, det var rimelig tæt på. Men du må ikke få din guard ned. Vi er nødt til at holde øje med ting her. Bare rolig. Siden Dorothy er smuttet, så kan vi endelig komme ind i direktørens kontor, tænker jeg. Det og så også det der lager der. Gætter på, at vi kan få fat i juicen nu for Chuckle og give det til Klefki. Det burde hjælpe os. Chuckle. Kan du give os noget juice nu? Hvad med at lave noget juice? Jeffy, ja. Nu giver den også noget juice. Sweet. Tusind tak. Så har vi fået noget juice. Så skal vi ind og tale med Klefki, som så kan give os en nøgle til direktørens... hun står herovre. Okay. Jeg overskrer over at løbe ind i dig her. Hvad forsker du i her? Jeg har bare som en deltidsassistent. Jeg lever alene nu, så jeg bliver nødt til at prøve at tjene nogle penge på egen hånd. Maiko er ikke med dig i dag. Ja, hun bliver nødt til at arbejde og på noget forberedelse. Så hun vil være her i morgen. Jeg er sikker på, at hun bliver overrasket over at se dig her også, Tim. Jeg kan næsten allerede forestille mig, hvordan hendes ansigt vil se ud. Og hvad for et slags program er det, I skyder til den her gang? Og det er en speciel feature, som er til et nyhedsprogram. Temaet er, at det er den cutting edge af Pokémon-forskning. Og det er derfor, vi er her. Okay. Så de er her for at lave et program om Pokémon-forskning. Det giver god mening, fordi vi er et Pokémon-forskningssted. Her er den juice, du ventede på. Klefki. Og alt takket være, du kunne stole på os. Nu gætter på, at jeg bliver nødt til at spørge dig, om vi kan få... lov til, at du kan åbne døren for os, som du lovede. Klefki, tusind tak. Jeg vil ikke glemme det her. Klefki! Jeg er meget godt animeret og sådan noget. Det er meget hyggeligt spil, det her. Okay, så lad os smutte ind. Skal vi sige tak, eller er der styr på det? Der er så meget. Okay, er det her lageret? Det er lageret. Det her, det ligner ikke en kontorsted. Der bliver sagt fridge på det der snask, der ligger her. Hvad har vi herover? Hvad er det? Det ligner en slags megafon. Er det en lygte? Kan jeg vide, hvad det kunne være? Ja, hvad er det der? Hvad har vi her? Cleaning supplies. Hvad har vi hernede? Nu finder vi sikkert det der reagensglas. This is it, Pikachu. Compare the two. Yeah, no doubt about it. It's the same as the one we found in the cave. Good job. We did it. Now we know whoever used this vial works in this facility. Yeah. Hvem kommer nu? Boom, boom. Oh, the vial has been found. Vi er ikke helt færdige, gætter på. Den første del af mit deltidsjob var overstået, så vi smuttede ned til caféen faktisk. It could have been anyone there using that type of vial. Good point. Let's investigate tomorrow. Talking to yourself? Oh, no, it's nothing. I just started a new job today, so I'm reviewing what I've learned. Ah, yeah. You're working at PCL, right? Mr. Baker told me. Work hard and earn a lot of money. Then stop by for coffee as often as possible. Ah, there's your coffee. Oh, great. Yeah, thanks, Ludicolo. Yeah, thank you. Jeg kan virkelig godt lide stemmerne. This hi-hat blend is as delicious as ever. Believe it or not, Pablo really knows what he's doing. Why, believe it or not? I meant it as a compliment. In order to really draw out the best flavors, you have to be hyper aware of the temperature and the humidity on the day you roast, so you adjust the roast time.
How did you know that? You always talk about coffee, so I guess I learned from you. It sure takes a lot of technique. Exactly. That's my point. This Pablo's got some skills. Yes, he does. Det er meget hyggeligt der. Okay. Har Pablo noget sjovt, han kan sige til os? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Er det her forskningscenter berømt her? Ja, laboratoriet har været her i lang tid, og deres opfindelser er i nyhederne fra tid til anden. De udvikler en mange forskellige ting. Jeg kan også godt lide deres ting, faktisk. Og kaffen er dejlig. Det er godt, du siger det. Okay, hvad siger du? Ludi! Hun er ved at blive ret god til at være en servitrice. Åh, godt at se, at du har det sjovt. Vi kan ikke spille musik, vel? Nej, okay, jeg håber lidt, at Pikachu spiller klaver, og vi synger eller sådan noget spøjst. Okay, nu har hun hørt, at Glalie er gået amok. Okay, der er ikke så meget der. Der er ikke noget nyt, så vi smutter igen. Tusind tak. Okay, så vi er halvt igennem. Så er vi der om natten, eller hvad? Og det er situationen. Hvad skal jeg gøre? This could cause complications. Get him out of the facility as soon as you can. Okay. Den anden dag på mit deltidsjob var startet, og intentionen var at finde ud af, hvem der ejede reagensglasset. Hey, Tim! Du ved, vi er her i dag, ikke også? Vi er nødt til at finde ud af, hvem det var, der brugte reagensglasset. Ja, vi er nødt til at finde ud af, om vi kan finde ud af, om min far. Ja, lad os passe på. Dog. Hurtier. Jeg fik heller ikke snakket med Hurtier sidste gang. Jeg tænkte lige, det bliver lige nødt til. Og endnu en dejlig dag, er det ikke det? Hurty. Hvordan er det? Hurty. Okay, du holder øje med alting, siger du. Det er godt at høre. Bare fortsæt med dit arbejde. Han er nice nok. Hurty er nice. Yep. Godmorgen. Hej, jeg har hørt, du gjorde en masse godt arbejde i går. Nina og Rita var virkelig imponeret. Tusind tak. Mest af alt var det faktisk takket være mig. Så. Lad os gå indenfor. Jeg gør mit bedste i dag også. Tusind tak. Og held og lykke. God morgen, Tim. Pikachu Nina fortalte mig om jeres eventyr i går. I er virkelig imponerende. Okay, ikke rigtigt. Jeg har en besked til dig fra Carlos, som sagde, han gerne vil have, at du kommer hen til gården og hjælper dig med et tv-skud. Eller en tv-indslag. Yes, så smutter vi derhen. Så vi skal ind til midten. Og vi har stadig det der batteri, jeg ikke aner, hvad vi skal bruge til. Kan vi vide, hvad der sker med det? Vi smutter ind i gården. Bum, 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 bum. Så smutter vi lige forbi. Hey, de står herovre. Hvor er Carlos overhovedet? Okay. Lad os lige snakke her. Hey, godmorgen. Du skal hjælpe os med vores interview i dag, hva'? Det er godt at arbejde sammen med dig. Jeg tror, vi får Maiko til at kalde på Nina nu. Kunne du komme med mig og kigge på, hvordan Pokémonerne har det? Skal vi... Hvad ved jeg, hvad? Jeg skulle måske have sagt interview andre mennesker først. So, do you think I look all right? Don't worry, you look great. Thank you. Oh, Tim's working in the courtyard too. Yeah, he's feeding the Trevenant. Okay, vi giver. It really seems to love it, huh? Hey, you guys, smile for the camera! Oh, Mako, stop. This has nothing to do with our story. Watch out! What's wrong, Trevenant? Everyone, in here, quick! Oh, Trevenant, come on. Come on, give me your hand. Okay. Hey, wait for me! You can't abandon your partner! That was a close one. Og stakkels Pikachu. Seems like it's calmed down a bit. Let's take a look. All right. Let's take a quick peek. Trevenant. Is it okay? This is terrible. What's happened here? Trevenant, are you okay? Trevenant! No. Hey, what did you do to Trevenant? Well, we were feeding it when suddenly... Wait.
I could have sworn there were some leftovers. I thought maybe you could help. But obviously, amateurs can't be trusted. Now go on, get out of here. Come on, Wallace. Don't overreact. She's right. Everyone makes mistakes sometimes. Yes, but this is beyond bad. Our experiments are ruined. Well... Tim! It was like that Glalie from the other day. I know. But how do we explain that to everyone? Listen, it's not Tim's fault. There's no way he'd ever do harm to a Pokemon. Amelia's right. There's no way. Yeah. It's admirable you want to stick up for your friend. Got evidence to support it? Not really, but... Tim's not like that. This isn't getting us anywhere. Sorry, Tim. Hey, wait a second. Mako had the camera out. Maybe she caught something. Oh, yeah. Huh. So, Mako, you were shooting the courtyard, right? Yeah, of course. Maybe she caught something on camera. Good idea, Tim. So you're saying I may have just saved the day? I am pretty awesome. Right. Let's hurry and check the footage. Yeah. Det er ret grineren skrevet. Det virker som sådan en god tegnefilm. Kom så, Tim. Lad os tjekke, hvad der er på videoen. Ja, vi må så finde nogle spor, som kan bevise, at vi er uskyldige. Det er på tide, at vi gør noget forskning i det her, den her ting med Glalie også. Finde ud af, om der er en sammenfald i hvert fald. Okay. There could be evidence on this footage that proves your innocence, Tim. So watch it carefully. Got it. It really there must be something. Hey, you guys, Tim must have provoked Trevenant in some way, making it angry. Stop. This has nothing to do with our story. What's wrong, Trevenant? Everyone, in here, quick! See? There are leftovers. Okay. What of it? Who'd run off and leave their partner? I just trusted you could take care of yourself, Pikachu. Is that so? Hey! Maybe at times like this, you can run on all fours. Chuckle hard. I prefer to run this way, thank you very much. That was a close one. We don't have enough evidence to prove your innocence yet. So let's watch it one more time. It seemed to enjoy eating it. It always has an appetite like that, too. Smile for the camera! Prøv at se jeres chok. Chokkel kommer der. This has nothing to do with our story. Chokkel gemmer maden. Looking back at it now, that was a close call. I'm glad we made it out safe. Come on, give me your hand. Look, a black shadow took the leftovers. Nej, en sort skygge. Was it a Pokemon? Is there a Pokemon of that color in this facility? And why would it take off with the leftovers? Now that I think about it, Trevenant went berserk right after it ate its lunch. Yeah, so what? Maybe it was something it ate that caused it to be upset. As far as I can tell from watching the video, Tim didn't do anything wrong. He's innocent. Thank you. Thank you very much, Dorothy. Okay. Den sorte skygge i videoen. Har vi en Pokémon her, som ligner den? Det tror jeg ikke. Det er første gang, jeg nogensinde har set den. Som du så, Wolle, så har vi fanget et billede af en mystisk Pokémon lige efter Trevenant gik amok. Og du siger, at det er den skyldige? Det tror jeg i hvert fald. Vi er nødt til at finde ud af, hvad for en slags situation vi er i, så vi kan fange den Pokémon. Det er jeg enig i, Dorothy. Hvorfor lader vi ikke Tim undersøge lidt mere om den mystiske Pokémon? Skal vi have Tim til at undersøge det? Ja, Tim er den, som opdagede den mystiske Pokémon til at starte med, og han er også skyld i, at vi har opdaget flere... fundet ud af, hvad der er bag flere problemer her for nylig. Jeg havde troet ikke, at du var så speciel. Okay, så må vi se, hvad det er for noget. Okay, du kan godt undersøge det. Okay, Tim? Okay. Efterlad det til mig, selvfølgelig. Som du vil. Jeg bliver nødt til at fortælle dig, at jeg er stadig ikke overbevist om, at du er uskyldig. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvad den mørke skygge er. Okay, hvad så, Pikachu? Tim, we've got to catch this mysterious Pokemon. Having said that, there's an awful lot we still don't know. We need to gather information and figure out just what it is. Jeg burde virkelig have sådan en Sherlock Holmes hat på. Hey, Tim. Hvad så? Du må snakke hele tiden. Tænker du på, hvad jeg tænker på? Ja, vi kan ikke fortælle de andre, men jeg gætter på, at der er sket det her på grund af én person. Der er en eller anden, der kontrollerer den Pokémon. Jeg tænkte nok, du havde regnet det ud. Jeg er sikker på, at det er, som du siger, og Trevenant bare...
var lidt ligesom Glalie i den der grotte. Gæt på, at det også er på en eller anden måde forbundet til Harrys sag også. Det er rigtigt. Vi er nødt til at undersøge, hvad det er og prøve at samle brikkerne i puslespillet sammen. Første ting er, at vi skal finde ud af, hvad den mystiske Pokémon var. Den bedste måde at gøre det er ved at få vidner. Vi er nødt til at spørge de forskellige her og Pokémonerne, om de har set den før. Okay, vi skal snakke med en masse folk, tror jeg. Hvad med Trevenant? Er du okay? Trevenant. Hvad skete der? Kan du huske noget? Det er det samme som Glalie. Jeg vidste det. Det er ikke dit problem. Vi skal nok finde ud af, hvem den ansvarlige er. Hey, du så ikke en mærkelig Pokémon, vel? Trevenant. Den så ikke nogen ting. Trevenant? Ingenting. Bare rolig. Okay, stakkels Trevenant. Okay. Jeg er så glad for, at vi er i stand til at clear dit navn, Tim. Kan jeg vide, hvad der foregår her, og hvem den mærkelige Pokémon er? Jeg så den ikke, desværre. Kan jeg vide, om den ikke er kommet ud herfra? Kan jeg vide, om vi har tjekket ved lobbyen også? Okay, what? Glem alt om Wallace. Jeg er så glad for, at du var her, og vi kunne clear dit navn. Bare husk, at det var min video, som reddede dagen. Også i den der hule. Kan du fortælle mig noget om den mystiske Pokémon? Ingenting faktisk. Jeg fangede desværre ikke dens fulde billede. Hvordan har tingene gået? Tusind tak for din hjælp i hulen. Vores seertal var rigtig gode, takket være de der optagelser. Vores chefer var også rigtig glade. Det var koldt og skræmmende, men det var værd. Det hele værd. Hvordan er dine chefer? De er gode mennesker, vil jeg sige. Vi kommer ofte i problemer, men vi får en masse frihed til at gøre mere eller mindre, hvad vi vil. Okay, så vi har talt med to, ikke? En mystisk Pokémon, det ser ud som, det er noget, jeg vil kunne lave note om i min spøgelseshistorie-rapport. Spøgelsesrapport, du mener, at det er sket før noget af det her? Ja, på en måde. Det er lidt pinligt at sige og skrive om spøgelseshistorie, men det er nemmere at forstå end mystiske Pokémon-events. Jeg skriver alle mulige mystiske ting ned, der er sket. Men det er første gang, der er noget, der er så slemt som det her, der er sket dog. Kan jeg se din rapport? Ja, selvfølgelig. Jeg har lånt dem til de andre, så du skal bare spørge lidt rundt omkring den. Okay. Ved du, hvad for en Pokémon det kan være? Det er første gang, jeg har set en Pokémon sådan, så jeg tror ikke, det er en af vores, desværre. Hvad med chefen? Yes? Du skal ikke tænke på, hvad Wallace sagde. Han er lidt hård, men han er ikke en slem person. Held og lykke med at forske i den mystiske Pokémon. Sig noget til mig, hvis jeg kan hjælpe. Yes? Mystiske Pokémon. Har du set den før? Aldrig nogensinde. Jeg blev fortalt, at Nina holder gemmer ting om mystiske Pokémon. Har du en rapport om det? Ja, den er i instruktørens kontor. Du er velkommen til at kigge på den. Så skal vi derind. Hvad med Wallace? Hvad siger han? What do you want? Jeg holder ikke vejret, men held og lykke med at finde den mystiske Pokémon. Eller whatever. What do you want? Kunne du fortælle mig noget? Ingenting. Hvis jeg vidste noget, så ville jeg allerede have talt om det. Jeg hører, at Nina har en ting med mystiske Pokémon. Har du læst den? Ja, men jeg har ikke tænkt mig at læse den, før jeg giver den tilbage. Jeg tror ikke på sådan nogle ting, okay? Det er rimelig misguidet, at du tror, at du havde noget potentiale overhovedet. Shuckle ved noget. Shuckle, er du kommet til skade? Shuckle. Det er godt, du gemte dig i din skal. Godt tænkt. Jeg er glad for, at du er i sikkerhed. Ting er rimelig rough, rimelig ødelagt her, hva'? Ja, du må have været rimelig overrasket, hva'? Jeg så lige en, som jeg ikke genkendte. Så du, hvem det var? Hvad? Du ser den du ser den hele tiden. Hvad i verden er det? Shuckle. Jeg ser, du kender ikke dens navn, men den dukker op fra tid til anden og spiser folks mad. Nå, den er her tit. Så Phantom den. Phantom, er du okay? Phantom. Du er i stand til at gemme dig i græsset, var. Det er godt, du ikke kom til skade. Du ved, jeg så en mærkelig Pokémon. Ved du noget? Phantom. Så nogle gange så føler du en mærkelig aura. Og er du sikker på, den samme Pokémon? Phantom. Men når du vender dig om, så er den væk. Så du har aldrig set, hvad det var for en. Okay, det føles som, der er nogen bag dig, når den er der. Jeg tjekker lige, hvad den siger. Okay. De ved desværre ikke noget. Er der flere? Hvor? Der. Fennekin.
Vi spørger igen, hvad den handler om. Den kender den. Og du hørte en stemme. Den var her først, hva? Hvad var det, den sagde? Utrolig, Pikachu. Du var i stand til at få noget information om den mystiske Pokémon. Der er en mystisk stemme også. Okay. Vi stopper her og ser, om vi kan finde den næste finde den mystiske Pokémon i næste afsnit. Stakkels Phantom. Eller, jeg kan aldrig huske, hvad den store hedder. I må lige rette mig ned i kommentarfeltet. Det her det er Detective til Pikachu. Og som altid må jeg gerne have et like, hvis vi kan nå de 200 likes. Bliver glad. Og så husk at skrive nogle flere spørgsmål ned i kommentarfeltet. Vi ses. Hej.